Og så lavede jeg faktisk noget ungdomsnød på TV Svendborg, som jeg tror, jeg fik måske en pizza for det, eller, eller det er ligegyldigt. Jeg fik ikke noget for det, men det var, men det var, det var jo drevet af den her passion for ligesom at, at fortælle en historie. Ja. Og så ville skæbne det, at, at jeg... Jeg var danmarksmester i Human Beatbox. Ja. Det var noget tid. Og så optrådte jeg på Langlands Festival. Mm. Og på Langlands Festival så ham, som på det tidspunkt var... han var vært for et populært børneprogram. Han så mig optræde. Og så sagde han, hey, det der det kunne vi virkelig godt bruge i vores børneprogram her. Om jeg ikke kunne tænke mig at være sådan en fast tilbagevendende del. Og jeg vil jo gerne lave tv. Så tænkte jeg, det der, det er mit springbræt til at komme ind og lave tv. Så fik jeg sådan en torsdagstjeneste, og så flyttede jeg til København for det, så var jeg inde og lave beatbox om torsdagen. Men der skabte jeg jo mit netværk. Ja. Og fik en interesse og en viden omkring, om, hvordan foregår det at lave professionel tv, hvad laver en producer, hvad laver en kameramand, hvad laver en lydmand, hvad laver en tilrettelægger, hvad laver en redaktør, sådan hele vejen rundt. Ikke? Der fik jeg sådan for første gang sådan virkelig smag for, hvad det vil sige og hvad det kræver. Og så sidenhen, så gik det lidt slag i slag, så fik jeg, jamen, så var jeg til nogle castings, og var heldig at komme ind på nogle af de her programmer, og så, så fik jeg bare tillagt mig en viden omkring, hvad det kræver, og hvordan man kan bære sig. Så, du har bare grebet chancen, kastet dig ud i det, ja, som det kom. Ja, men så i virkeligheden på baggrund af, at jeg altid har vi lavet det, ja, og så var det sådan i virkeligheden tilfældigt, at han ville, at han stod og så mig, og efterfølgende kontaktede mig på Langlands Festival og sagde, det der var sjovt, og jeg tænkte, hvor er det fedt, det er jo det, jeg vil. Ja. Og Danmarks Radio, det var jo på det tidspunkt, der var dem og TV2, ikke? Mm. Så det var helt perfekt. Mm.